Martin Jeppesen, du er stadigvæk topscorer i første division, men du har ikke scoret endnu i forårssæsonen. Hvorfor ikke? Jamen, det er der mange grunde til. Vi har ikke haft så mange chancer, synes jeg. Vores offensive spil har ikke kørt, som det skulle. Hvad er det, der skal til for at få det til at køre? Jamen, vi skal være bedre offensivt. Altså, sådan specifikt ved jeg ikke rigtig lige, hvad det kunne skyldes. Men altså, mit spil har ikke kørt optimalt, og det er flere andre offensive spillere, der heller ikke har. Det bliver igen Henrik Dam, der skal ud for at sparke. Og veteranen Lars Larsen højt til hver over alt og alle, frem foran 2-0. Frem har fået 5 point i de 4 første kampe her. Det er vel tilfredsstillende? Ja. Yeah. Både og. Altså, vi har jo været lidt uheldige i nogle kampe, synes jeg. I slutminutterne har jeg smidt nogle point ud, blandt andet i søndags mod Farum. Så der har vi kvaret os lidt. Men altså, sådan, set på det bagefter, så synes jeg, det er meget godt. Her er der spillet 13 minutter. Bolden til Brian Nielsen i venstre side. En herlig høj aflevering, der kommer Per Hester Hansen. Og så kommer Kim Vilfort og 1-0 til frem. Det er nærmest et klassisk mål, så en dejlig aflevering ligger lige der, hvor Poul Funk i Brøndbys mål ikke kan ud og gøre noget ved den. Og der kommer så Hester Hansen, har set Kim Vilfort bagud. Og så et dejligt flat skud helt ude ved den ene målstolpe. 1-0 til frem. Den kom ud over målfeltet, Per Flotsparke. Videre op imod sig den. Erik Rasmussen, Søren Lyng. Prøv at fyre af, Søren. Herligt. 2-0. Og dermed blev det. Vi ser den igen. Flot, Søren. Vejles mål. Men her skal de se. Kim Vilfort. Vejle har haft masser af chancer. Kim Vilfort et smart træk. God finte. Og så finder han Henrik Munk. Og stik imod spil og chancer, så er frem foran med 1-0. Til de 2.122 tilskuere. I de sidste 4-5 kampe var fremmerne atter i dejligt spillehumør i dag i Valby. Det gælder både indskiftningsspillerne Listorp og Lytje, der her lægger op til målet til 3-1. Og ikke mindst denne her, Thomas Thøgersen, et elegant lob hen over Mogens Krogh. Forbi Ucheo Kishukwu 3-1, og så var de velfortjente bronzemedaljer hjemme til Valbyholdet. Og så en lille EM-forskrækkelse. I lærer Hans Brun Larsen. I fjor var frem det mest scorende hold i Danmarksturneringen. Alene Kim Vilfort her tegnede sig for 25 fuldtræffere. Skal vi se frem i en mere afventende spillefasong i første division? Det er ikke vores indfaldsvinkel i hvert fald, men det er klart, at vi står i den situation, at vi spiller vores første kamp i dag. Og træningskampene, det er et turneringskamp af noget andet. Så det er klart, at vi er lidt usikre på vores formåen på nuværende tidspunkt. Og ud fra den synsvinkel, så er det klart, at vi kører nok ikke så frisk på, måske som man sluttede i anden division, hvor alt jo gik godt, uanset næsten hvor godt de spillede, så gled det bare i olie. Vi bliver nok nødt til at se i øjnene, at vi må være en lille smule mere forsigtige, men vi håber, at vi alligevel kan spille sjov fodbold, og at vi hurtigt kan ligesom køre over på en stil, der er presbetonet. Nej, mængden hjalp ikke Vejle, men til gengæld mangler der nu mange i den anden ende af banen. Lars Vang, en dominerende skikkelse på Frems midtbane i dag, til Lars Larsen, som blot for anden gang våger sig frem. Kontrataktikken giver bonus. 1-0 til frem, der mangler et kvarter af kampen. Og blot 3 minutter senere hjørnespark til frem. Det tager Lars Vang. Flemming Olsen hætter ind foran mål, hvor Kim Barslev bringer frem foran 2-0. Barslev har kun været på banen i 5 minutter.
han havde en fin aften. Så frem igen. Dan Eggen, nordmanden, og inden foran er Lars Brygger, der ikke får ekspederet bolden væk, men så Søren Folkmann, og elegant i nettet, 1-0 til frem, midt i anden halvleg. Faktisk på et tidspunkt, hvor Vejle ellers var ved at få overtaget. Vi får målet igen, flot var det. Og så Peter Tørnsen, som skærmes af Carsten Petersen. Det er muligheden til Lars Brygger, og det er scoret, 1-0 til frem. Lars Brygger vinder rundt på en tallerken og sparker første gang med venstrebenet, uden chance for Bøje Hartford. Og så er det tid til en lille drink. Og Bøje Hartford når slet ikke ned til det skud. Og så er Frem kommet foran Thomas Thyresen efter oplæg fra Finn Jensen. Og netop det hurtige spil ind i dybden, ind i midten af hjertet af Vejleforsvaret. Han kan godt gå op på Thomas Thyresen. Og hvad så? Søren Lyng. Og 2-0 til Frem. Fremragende detalje af Søren Lyng. Sidste sæsons topscorer for Frem viste her virkelig sin farlighed. Og Peter Kær igen reduceret til statist. Prøv at se, hvordan han tager bolden. Glimmer det til sig forbi Lars Ruhl. Værsgo. Frem. Anden halvlegs 19. minut. Bolden til Søren Lyng. Og styret til 1-0 til Frem at netop indskiftede Lars Brygger. Matchvinderen fra Frem sejr over Brøndby har gjort det igen.